Hej, jeg vil gerne ikke høre mig så godt, så det er derfor, jeg snakker over på den måde. Og prøv at se, hvor stor røg der er. Vi har det største bøg ude på en af vores marker, og vi har brugt tørre bøg til det, og jeg ved ikke, hvad jeg laver med mine hænder der. Og I kan også høre noget af mine fingre. Vi har rigtig mange venner, de er der. Og så har vi lige sunget en sang, så det er også rigtig hyggeligt. Og der var den røde minilæser, og jeg ved ikke helt, hvad jeg laver med min telefon. Men vi har det største boller, der er så store flammer, og det er stadig i gang lige nu, når jeg er i gang med at indtage stemmen. Så det er ret sygt, og jeg ved ikke helt, hvad det der mug var, som jeg filmede, men ja, det er en eller anden plante af en slags. Jeg ved ikke helt, hvorfor jeg filmede det. Ja. Og så er der sådan en bygklokke, og så, så er det bare stadig rigtig meget røg. Jeg ved ikke helt, hvorfor jeg filmede det i så lang tid, men man kan lige så godt lægge stemme på. Og så er det bare super. Og det er rigtig hyggeligt. Har I også haft en god dag til at have Johannesfest? Vi skal også over lave skumfiduser, og det glæder jeg mig til. Det kommer til at smage godt. Og så, så skal jeg måske se. Jeg har lige kigget på nogle squishies, og der kan jeg se nogle personer. Ja. Og jeg lige glemte at sige velkommen til den her video. Ja, nu er det bare lidt meget. Men bålet er psykostort, seriøst. Men vi havde ikke nogen heks. Men det er okay. Og det var så hyggeligt. Og det var lige det for i dag. Hej hej.